Dr. Jekyll og Mr. Hyde huserer i en og samme sanger på det nye teater i København som sæsonens største, og synes jeg i hvert fald, mest overbevisende musical-satsning i Danmark. Og til at diskutere en forestilling, som handler om at bære et ondt og vemmeligt menneske inden i sig, har jeg inviteret den korte radioavis navnkundige kultur- og alt muligt andet journalist Kirsten Birgit Schütz-Kretz Hørsholm. Det var nogle imponerende flotte ord, du havde at sige om den forestilling. Er du blevet betalt for at sige det? Meget af glædespigen Lucy, sunget af Julie Steinke. Og minderne om ham vil aldrig helt forgå. Og nu er det så, at jeg har det privilegium at have fået selskab af Kirsten Birgit Schütz-Kretz Hørsholm fra den korte radiovis på Radio 24/7, som jo er en af Danmarks mest navnkundige kultur- og alt muligt andet journalister, ikke mindst kendt fra dine berømte kulturkanyler, som vi har haft fornøjelsen af både at høre i radioen og samtidig læse i aviserne. Og Kirsten... Undskyld, desværre. Ja. Men altså, Weekendavisen vil ikke have dem. Nå. Men jeg tror, de er på vej til at give sig hen. Det kunne man forestille sig. Altså, jeg havde simpelthen, det må jeg sige, Kirsten Birke, en vidunderlig oplevelse i det nye teater sammen med min mand. Ja, det er, altså, vi fik gået ud alle de rigtige steder og kan se, at her har man altså simpelthen en musicalforestilling, hvor dem, som optræder på scenen, de ved nøjagtigt, hvad de laver, og det, de laver, det gør de godt. Altså, havde du lige så god en oplevelse? Nej, det må jeg sige, det havde jeg vitterligt ikke. Jeg vil sige, jeg har aldrig kedet mig så gudsjammerligt i en teatersal, som jeg gjorde i de 2,5 timer, den her Jekyll and Hyde og spillet. Men kan du ikke se, at den følger sådan en meget fast skabelon og afleverer... Jo, men det er jo lige præcis det, der er problemet. Den følger en fuldstændig fast skabelon. Altså, musikken lyder i stor hele, som hvis man lukkede øjnene under et Barnaby-afsnit, ikke sant? Det lyder som lydsiden til en britisk krimi, og det er ved Gud forudsigeligt. Altså, alle sangene er skåret over samme læst. Du har 2/3 i, altså den originale tonartens tonika, hvorefter den går en vekseldominant efter 2/3 i den tonart, og så springer den til en springmodulation op. Præcis som man ser alle andre musicalnumre skåret over en læst. Plus, altså, at hele plottet er dybt simplificeret i forhold til Robert Louis Stevensons fantastiske forlæg. Men selve emnet for Jekyll og Hyde er jo en person, som ligesom bærer en anden ond person inde i sig. Altså, kan du ikke identificere med det her med at gå rundt og have et andet menneske i dig, som ligesom kæmper sig vej frem eller forsøger at komme ud? Nej, det kan jeg ikke. Altså, jeg lever fuldstændig efter et kantisk imperativ. Jeg lever som en person, og jeg har en overbevisning. Og det synes selvfølgelig, har man jo altså nogle små kringelkroge i sindet. Men altså, jeg synes faktisk, at der, hvor største del af problemet ligger i den her musical, det er, at jeg synes, musikken ikke er god, simpelthen. Altså, den er decideret forfærdelig, orkestrationen er forsimplet og dum. Jeg er nødt til at spille et klip til med musikken, Kirsten Birgit, som jo altså gjorde et stort indtryk på mig. Prøv at høre. Timen er inde. Jeg stod for skud. Slut med at vente. Snart en legende, snart en gud. Når de nu ser den vej, jeg har valgt, som må være en fjende. Altså det her musik... Ja, bravo. Der fandt du så den eneste sang, som man har en chance for at kunne huske, efter man har været inde og se den musical. Kan du nynne en af de andre melodier? Nej, det kunne jeg, mens det gik for sig. Kan du gøre det. Ja, men det, altså, det her, det er den eneste sang, man kan huske. Den kommer hvor langt ind i musicalen? Jeg tror, den kommer 3 numre før pausen. Ja, den kommer næsten 1 time ind i musicalen. Og før det, der har man været som at sidde og kigge, simpelthen direkte og være vidne til en generalforsamling i en andelsforening, man ikke selv er med i. Altså, Thomas Amt Kofod, som synger ham her hovedrollen. Godt, det glemmer du. Ja, mere end glimrende. Altså, han kan jo simpelthen springe rundt som en anden, altså orangutang. Han kaster sig ud fra den der gangbro, der går over det hele, så smider han sig 4 meter ned på scenen og kan en hel masse... Nej, men det er jo ikke i sig selv en bedrift at være parkour-akrobat, når man skal stå på scenen, vel, og synge.
og spiller. Ja, ja. Og det går udmærket, vil jeg sige, på trods af, at jeg synes, der er ret store mangler i det ensemble, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes, kort fortalt, problemet er i denne her musical, at der er ingen subtekst. Ja. Ikke en subtekst. Hver eneste gang nogen føler noget, så synger de præcis, hvad de føler. Du så det selv i introen. Jeg giver mig hen, jeg gør dit og dat. Det er nærmest et kommentatorspor til det, de foretager sig. Nu tager jeg den ene hånd frem, nu tager jeg den anden. Jeg er liderlig, jeg er desperat, jeg er splittet, jeg føler mig kraftfuld, jeg gør dit og dat. Der er ingen subtekst, der er ingen opgaver for de små grå. Og jeg vil sige dig en ting. Da jeg kom ind og slog dørene op til Det Nye Teater torsdag den 11. og så Lars Barfod og Helle Schelle stå i billetkøen, der vidste jeg, at det ville blive en lort forestilling. Det lyder lidt forudindtaget. Er du simpelthen det, man kalder en meget elitær kulturforbruger? Ja, det kan jeg fandme love dig for, jeg er, og nå, det skammer jeg mig ikke over. Nej, okay. Kan vi prøve at placere Dr. Jekyll og Mr. Hyde? Et ud af seks stjerner. Jeg giver ikke stjerner i det her program. Seks kanyler så. Ja, men kan du placere den mellem altså en klassisk forestilling og en eksperimenterende forestilling, og noget, som tiltaler dit hoved, og noget, der tiltaler dit hjerte? Ups. Værsgo. Du synes, den ligger lige midt i? Ja. Godt. Hvis jeg fik lov at bestemme, så ville jeg altså sige, den ligger hernede. Altså, jeg var meget sådan følelsesmæssigt engageret. Jeg fik simpelthen chok, når der var folk, der blev skudt og dræbt. Og der altså, hvorfor skal du bestemme, hvor du skal ligge hen? Hvorfor er jeg så blevet inviteret? Nej, det kan man sige, at nu er det jo strengt taget mit program. Jamen, det er jo ikke meningen, at du skal sidde herinde som en eller anden kulturgud, siddende ved DR, den almægtiges højre hånd og dømme levende og døde. Hvad? Og jeg har lov til at beslutte, hvor den skal ligge hen. Det får du. Tak, og hvis du en gang næste gang skal sende mig i marken, kan du for helvede ikke sende mig i kongresheder. Det finder vi ud af, Kirsten Birke. Det kan være, at det passer dig bedre. Det var, hvad vi valgte at bringe i denne udgave af Kulturrådet. Vi er tilbage i næste uge på en tv-skærm nær jer kl. 21 på DRK næste tirsdag på gensyn. Jamen, jeg altså, tror... Hvad er det jo for et Matrix, det her? Ja, det er sådan en måde at karakterisere, hvad det er for nogle produkter, så kan man... Kan du udtrykke, don't fix what ain't broken? Jo, det har jeg hørt før. Hvad er der nu i vejen med en almindelig skala? En almindelig skala er bare sådan meget bastant, og det siger, det er godt eller dårligt. Ja, og det synes jeg ikke, at man kan. Altså, jeg synes faktisk, det er svært at sige. Ud fra et kultursyn, synes jeg, at noget... Du padler rundt. Jamen, jeg tror... Hvad er det jo for et Matrix, det her? Det er sådan en måde at karakterisere, hvad det er for nogle produkter, så kan man... Kan du udtrykke, don't fix what ain't broken? Jo, det har jeg hørt før. Hvad er der nu i vejen med en almindelig skala? En almindelig skala er bare sådan meget bastant, og det siger, det er godt eller dårligt. Ja, og det synes jeg ikke, at man kan. Altså, jeg synes faktisk, det er svært at sige. Ud fra et kultursyn, synes jeg, at noget... Du padler rundt. Ja, det kan man sige, men der er jo... at alle folk har jo et begrænset kultursyn. Var det fordi, altså, godt ville have, at den her på et eller andet tidspunkt blev en del af kulturkanonen? Ikke kaner nødvendigvis, men jeg synes, at folk kan bruge det. Jeg tror, det er et meget godt redskab, sådan set, til sådan, at man ved jo ligesom med sig selv, hvis man gerne vil have noget. Der er jo ikke noget intuitivt i det her overhovedet. Jo, når jeg forklarer det, så er det. Altså, det her, det er ligesom partneren. Ja, det forstår jeg. Det er godt, det er sådan et reagensglas, og hjertet der. Der kunne sådan set også have været en hjerne, eller en mave herovre. Jamen, der kunne have været en mave her, ikke? Der kunne have været en mave herover måske, men så ville maven have lignet hjernen lidt for meget. Det ligner jo sådan set. Du ved godt, at man gerne må sige nej i en brainstorm, ikke? Det her er sådan set resultatet af alt det, jeg har sagt ja til. Det er sådan set min brainstorm, vi har. Men Kirsten Birgit, nu jeg har dig. Altså, hvad skete der, da du blev bortført der den 24. Altså, hvis du gerne ville have spurgt om det, hvorfor i alverden startede du så ikke med det? Jeg hader, når man sådan skudder noget ind med en skjult agenda. Har jeg siddet og set den her elendige musical for at du kunne få lov til at stille det spørgsmål? Det bliver mellem os. Det er jo ikke fordi, der kører en fil til udsendelsesbro eller sådan noget. Jeg ved godt, at du er en rigtig sladder sammen, og du gerne vil ud og sladre rundt i byen. Nej, det kunne jeg ikke finde. Jeg kender ikke nogen, der kender dig. Det kunne ikke. Gør du lige pludselig ikke. Jamen, jeg vil da ikke sådan gå og fortælle andre mennesker. Har du hørt, at Kirsten Birke, der visker tisk og skibskabskub, ikke så? Hvad kunne jeg have hørt? Ja, det som jeg fortalte dig. Men det skal du ikke have glæden af. Men du har jo ikke... I er så glade for at gå og sladretaske hele tiden. Det er bare, vi har bare alle sammen været meget bekymrede for at taske bjerg. Nu er jeg tilbage, og nu er ingen grund til at snakke mere om det. Hvad skal jeg se næste gang, Adria? Må jeg have lov til at gå ind og se Lohengrin? Lohengrin? Ja. Udtaler du det med H? Ja, Lohengrin. Lohengrin? Ja. Gør tyskerne det? Ja, det gør de, ligesom jeg også siger Wagner. Nå, okay, godt. Lohengrin. Jamen, vi må arbejde for, at du kommer ind og ser Lohengrin.
Lohengrin. Lohengrin. Lohengrin. Tak.